En million danskere har for højt blodtryk. Men 300.000 af dem ved det ikke. Og det dur simpelthen ikke, venner, fordi der er jo ca. 12.000 tilfælde af blodpropper i hjernen og hjerneblødninger hvert år. Og mindst halvdelen af dem skyldes for højt blodtryk. Men hvad er det så for nogle advarselstegn, du skal være opmærksom på? Det kan faktisk være svært at sige. Sygdommen kaldes også the silent killer, altså den tavse dræber, fordi tit er der ikke nogen advarselstegn. Men hvis du har synsforstyrrelser, eller du har hovedpine, så kan det være et tegn på for højt blodtryk, og så er der en god grund til at få tjekket dit blodtryk. Hvis du er over 40 år gammel, så skal du kende dit eget blodtryk, og det skal meget gerne tjekkes en gang om året. Det høje blodtryk skal være under 140, og det lave skal være under 90. Du kan læse meget mere om blodtrykket på dr.dk/sundhed.